Så er den præsenteret OnePlus 6T, og det er en telefon, der skaber nogle nye teknologier ind i OnePlus-universet. For eksempel den her med fingeren, der nu kan lægges på fingeraftryksdæseren, der ikke længere sidder på bagsiden, men indbygget i skærmen. Og lidt ligesom det er tilfældet med Huawei Mate 20 Pro, ja, så er den her sensor lidt mere en gimmick, end det er et reelt lækker stykke brugsværktøj. For der er stadigvæk rigtig mange fejl-læsninger på den her sensor, og det går stadigvæk lidt træt med at få låst telefonen op, når vi sammenligner med, hvordan at man i gamle dage, for ret kort tid siden, låste telefonen op, når man lagde fingeren på en fingeraftrykslæser uden på telefonen. Det jeg synes du skal bide mærke i ved det her telefon, der er jo også i øvrigt en lille smule billigere end de i såne rigtige topmodeller på markedet, det er øh, det her med, at der er noget navigationsgestures, navigationsbevægelser i menuerne her, som er 20 fra Apples univers. Du swiper op med fingeren, og så kommer du til forsiden af skærmen, og du swiper op og holder. Ja, så får du altså de seneste øh, programmer, som du har brugt. Du kan også vælge at indstille telefonen til at have de de gestures, der er originale fra Android 9, eller du kan bruge de klassiske knapper på fronten af telefonen, altså den her med hjemknappen i midten, og så tilbage til højre eller til venstre. Så det er øh, en mulighed også. Reelt set, der er OnePlus 6T ikke nogen revolution. Det er en evolution, hvor man har taget et lille skridt videre i forhold til forgængermodellen. Men hvis du har en OnePlus 6 i dag, så tror jeg ikke, at dit liv bliver ret meget lykkeligere ved at købe en 6T. Med mindre at du er i markedet for absolut at ville have den her fingeraftrykslæser, der er indbygget i skærmen. Men i den sammenhæng skal du huske på, at det er stadigvæk et rigtig, rigtig tidligt stadie med den her teknologi. Det ser vi på den her telefon, og det ser vi også på Huawei's udgave af den samme teknologi. OnePlus 6T koster fra 4.199 kroner med 6 GB RAM og 128 GB lagerplads. Den dyreste udgave koster 4.799 kroner. Salgstarten er den 6. november.